Ja, hvad skulle du gå? Og derefter følger vi op fra Vendsyssel Kørebane, og der har vi Sascha Mørk Jacobsen, og vi har Ove Larsen, som kun der. Så rykker vi lidt længere ned i Jylland, ned til Vendsyssel Køreselskab. Der har vi Signe Kruse Johansen og Karoline Bering. Vi har Mikkel Kruse Johansen, vi har Karoline Blåbær, vi har Morten Skurup, vi har Jeppe Sittop, og vi har Birgitte Jensen. Så har vi fra Trekantens Køreselskab, Lise Halkjær og Niels Hjelte Petersen. Så har vi fra Slesvig Køreselskab, der har vi som yngste deltager Christian Jespersen Dag, der har vi Henrik Køber, og der kører Anne Rysgaard, hun starter, for det er også formanden, som går for. Så har vi Svend-Erik Grav, vi har Mads Dag, og vi har Lars Jespersen Dag. Så har vi fra Fyns Køreselskab, Mathias Birkel i Rokkendal, Lene Elnegård Ruddal og Naja Ellersen. Og så har vi Østjysk Køreselskab, Søren Jensen. Og lidt der ude i dag. Velkommen, Søren. Det er de største heste, der er med. Så har vi fra Sjællandske Sportskuske, der har vi Pernille Prik, vi har Monika Andersen, vi har Sebastian Simonsen, vi har Line Mortensen, og fra den arrangerende klub Dansk Køreselskab, der har vi Claus Petersen, Mie Mosgaard Jensen, Sofie Amalie Kongsted, Anne W. Petersen, Lars Heibing, Kurt Klint, Ole Bunk Jensen, Ole Bunkvald, Maria Bunkvald, Henrik Stok, Anna Rasmussen, Katja Lamborg, Helle Jespersen Fred, Jannik Stok, Henriette Bender, Lene Vabø, og så de yngste, den lille har vi også, der i hvert fald var stillet op, Sille Bender, Frej Bug Wiener, Jesper Lamborg Jørgensen og Hans Henrik Rosegaard Nielsen. Som den yngste. Ja, den var igen. Danmarks Vester i 2005. Hest. Det er og så har vi dommerne. Jeg er bare ikke med her, bare skulle på listen. Jeg skal sørge for, at det hele det foregår så færre som muligt. Der er vi Jacob Benson, vi har Julie Kubud, vi har Annette Christiansen, vi har Angela Plansen, vi har så Mikkels fra England. Og så har vi Henning Clausen, teknisk gear, og på dyrlæge, der har vi Karina Hov Larsen. Og for formanden for Dansk Køreforbund, Anne Rysgaard Aar. Ja, jeg vil gerne på Dansk Køreforbunds vegne ønske jer alle sammen velkommen til Danmarks Mesterskab 2018. En stor tak til Dansk Køreselskab, fordi I vil arrangere den Danmarks Mesterskab i den meget fine sted på Tierløs. Det er meget velgrunderet stævne, vi kommer til. Vi har 8 køreselskaber, der har faktisk kusker til at starte DM i år. Og vi har kusker fra 9 års alder og så op over 80 år. Det synes jeg er fantastisk flot. Vi har klasserne, det går helt fra Darwin og helt op over junior, children, junior. Og helt op over de, ind til de svære klasser. Vi har forbundsmesterskab, der kører sammen med Danmarks mesterskab, så vi har en meget stor spektrum af klasser og folk, der kører. Det synes vi i Dansk Køreforbund, at det er meget flot, at der er så mange, der møder op. Jeg synes, vi fra Dansk Køreforbund vil gerne ønske jer alle sammen en rigtig vellykket stævne. Vi håber, at I får nogle rigtig hyggelige dage her på Tierløs. Og vi håber, at I alle sammen får en stor oplevelse ud af det. Og så synes jeg, vi alle sammen skal løfte vores glas. Vi må sige en skål for Danmarks Mesterskab 2018.
Velkommen til Dansk Køreselskabs DM 2018. Det er 6. gang, at DKS er vært på det at lave VM. Det er et af Danske Mesterskabers 40 års jubilæum i år. Det har stået på siden 78, hvor DKS også var et af de første arrangerende selskaber. Så det kan vi da bryste os lidt af. For nogle af jer, så er det allerførste gang, I er med. Og for nogle enkelte, så er det nogen, der har været med hele vejen. Der er virkelig nogle mennesker, i hvert fald hjælperne, der har været med i 40 år. Enten været til stede, eller været aktive hjælper. Og huske også en overgang. Men vejen til stævnerne, det er stadig den samme. Der er nogle bump på vejen. Og det bliver virkelig ikke lavet af sig selv. Derfor vil jeg gerne benytte lejligheden til at takke alle vores hjælpere. For uden jer, så gik det her altså bare ikke. Det er folk, der bruger al deres fritid, weekender og alverdens ting, og gør et kæmpe arbejde, og det er alt fra køkken til toilet klokken et eller andet om morgenen, eller en generator, der står af midt om natten, i hvert fald når det er meget fugtigt. Så vi har nogle mennesker, der virkelig giver alt, hvad de har i sig, for at få jer ud at køre. Det skal man bare lige huske på. Kigger på de her fantastiske rammer, vi er i her på Lysten. Der har vi været i 20 år, og vi er nødt til at sige tak til familien Seidenfaden, for vi har fået lov til at være heroppe. Det er et fantastisk sted. Desværre skal vi til at finde noget andet, men det skal nok lykkes, og vi har jo også meldt ud. Vi har fundet det. Vi skal bare lige have detaljerne på plads. Så vi er i gang. Alle officials, kæmpe tak for, at I også stiller op. I er til stævner. Uge efter uge, måned efter måned. Der er i hvert fald nogle af de her officials, der har nogle stævnekalendere, som man bliver helt svimmel af. Men uden jer, så finder vi jo ikke den rette vinder. Der er ikke nogen, vi er sure på. Der er ikke nogen, vi er glade over, at de har set pænt på hendes hest i dag, eller skældt den ud, eller noget andet. Men officials, kæmpe, kæmpe, stor hånd til jer. Så er vi nogle stykker, der har det med at finde på nye ting. Og udstiller har vi jo haft før til DM. I år prøvede vi at klemme endnu mere ud af og lave lidt tribuneagtigt sammen med udstillerne, så det ligesom smelter sammen. Om det er genialt eller galt, det må vi se på søndag. Men nu er vi i hvert fald i gang. Der bliver fyldt op med udstillere herinde hele weekenden, så jeg håber, I kommer ind forbi. Sætter jer ned. Der bliver en lille café herude, hvor man kan købe lidt kaffe og lidt kage. Sætte sig ind og se noget dressur. Eller hvad det nu skal være, og se kejler på søndag. Så det er tanken med, at det hele skal være noget, I får nogle oplevelser af, og der bliver noget, for børnene kan bruge deres lommepenge på. En ting er udstillerne. De er med til at sponsere os. Der er nogle sponsorer, der yder en hel masse for os. Der er en, jeg godt vil nævne, som ikke vil nævnes. Men uden ham, så havde vi ikke det her i dag. De har gjort alt på køresporten i Danmark, kan man godt sige. Både her på Sjælland og også i Jylland. Så stor tak til sponsorerne. De ved godt, hvem der er, der yder noget ekstra. Så ja, jeg bliver sgu lidt sådan der. Ja. Men uden dem, så gik det ikke. Hvis I tænker over, hvad eneste er derude at køre som kusk, I får stort set et tilskud på 3.000 kroner. Ellers kan sådan en stævne ikke lade sig gøre. Så kan man sidde og tænke på, okay, hvor man kommet, hvis man skulle betale lidt mere. Nogle af os ville, men der var... Så er det der lille opråb, den mail I fik. Nogle af jer har læst, nogle har ikke. Der er ikke en mailadresse. Nej, det har I nok alle sammen efterhånden. Men der er en brandfar herude med god kørsel. Og så vi får det gode kammeratskab på banen. Også selvom man ikke skulle ind. Okay, men skål. Skål, og endnu en gang velkommen til.
Dem, der ikke har fået noget at drikke, er velkommen til at gå ned og få noget. Og ellers er der mulighed for at købe en øl og en vand. Så velkommen til, og have en hyggelig aften.